har jeg dog fået meget ros i dag. Så meget, så jeg er nødt til at dele den med andre. Og disse andre, det er selvfølgelig de fire partier i min første regering. Det er 37 år siden, jeg stiftede min første regering. Det er jo næsten ikke til at begribe. Billedbladet, Danmarks royale